löngu verið einu örgasta vítaskipta deildarinnar. Jón Karl, Oliver Kiss á mótunum í markinu. Jón Karl skorar ævintýralegt mark. Þetta var... Godt mærke til det her straffekast. Spilleren han hedder Eivind Tangen. Han er nordmand og 15 år gammel. Det er suverænt. Ja, det ligner tryllekunst, men det er ganske vist. Der er lidt at øve sig på i danske håndboldhaller i morgen. Men husk nu at nå hjem til sportsnyhederne kl. 18. Tak for nu. Bye, la chica!